Historier om fejlslagne ulandsprojekter dukker jævnligt op i medierne. Senest har vi her på Orientering fortalt om mikrolån, som har været betragtet som et af de bedste midler til at hjælpe fattige bønder i ulande ud af fattigdom. Nu bliver også mikrolån udsat for hård kritik, blandt andet i en ny dansk dokumentarfilm. Den slags historier kan være en af grundene til, at mange danskere hellere vil yde en mere personlig bistand og betale for en ged eller sponsere et barns skolegang i Afrika. Michael Christoffersen har i dagens tema set på nødhjælpstendenser og talt med nogle af dem, som giver den form for direkte bistand. En af dem er Louise Torbensen. Det er billeder af Ami og 2 af hendes børn, Basiro og Agi. Og her står de foran det her byggeri, som du ser. Det er det, som vi har hjulpet med at finansiere. Louise Torbensen er 37 år. For et par år siden var hun i Gambia for at besøge sit plejebarn i en SOS-børneby, da hun kommer ud for en voldsom bilulykke. I ugerne efter oplever hun noget af et mareridt ved mødet med det gambianske hospitalssystem. Men det er samtidig her, hun møder et lyspunkt, nemlig Ami. Vi blev gode venner, og vi har stor sympati for hinanden. Det at vi er jævnaldrende, altså vi pjatter og har sjov og alvorlige snakke, og så når jeg er på hendes 17 kvadratmeter og besøger hende, så ligger vi på sengen og sluder og hygger os. Men hendes liv er helt klart jo anderledes end mit, ikke? Hvordan er det anderledes? Jamen det er anderledes på den måde, hun knokler fra morgen til aften. Hun har alle de her børn at se til. Manden han er smuttet, og så hun står med det hele. Hun lever af at sælge armbånd og stof og forskellige sådan, turistsouvenirs. Og det startede jeg så med at sende nogle penge hver måned til hende. Det ville jeg gerne hjælpe med. Men da der var gået et lille år med det, så synes jeg, at det ikke rigtig gik nogen steder. Selvfølgelig Basiro kommer i skole, og det er godt. Og han kan hele alfabetet, han har sunget det for mig. Men jeg synes, der skulle noget mere til, så jeg besluttede at gøre noget. Altså. Det Louise Torbensen kan efter eget udsagn er at holde fest, og det er også det, hun lever af som arrangør. Selvom hun ikke bor på Christiania, så kommer hun der meget, og derfor fik hun mulighed for at låne et godt festlokale, nemlig Børneteatret ikke langt fra den grå hal. Så hendes venner blev inviteret, og overskud fra baren skulle gå til Ami. Og så kunne folk, der havde lyst til at give lidt ekstra, smide penge i en krukke. Det er jo private arrangementer, det er jo mine venner, jeg samler og underholder. Jeg sørger bare for, at de har en rigtig god aften. Og det koster ikke noget at komme ind, der er sådan en frivillig entré. Man kan lægge det, man har lyst til, man kan lægge det, man har råd til. Der har været burlesk dans, der har været mavedans, nogen der sang, nogen der spillede klaver til, nogen der spillede guitar. Og, så er det udviklet sig fra de første fester, det var meget de her sådan varieté-aftener, hvor der skete alt muligt. Til den sidste fest, vi holdt, det var sådan en ren dansefest, hvor hele stedet bare gyngede til klokken 5 om morgenen, og vi bare havde det skønt. Og masser af kærlighed. På Christiania er Louise Torbensen ved at varme op til sin næste støttefest her i begyndelsen af december. Hun er meget bevidst om sin egen rolle. Jeg får utrolig meget ud af det selv. Det her det er opstået ud af min egen frustration over verden, over vores forbrugerisme, materialisme. Det næste spørgsmål er jo, altså, det her det er jo en lille bitte ting i et kæmpe land. Det gør jo ikke nogen store forskel. Nej, det gør en forskel i mit liv, ikke? Fordi jeg bliver nødt til at handle. Jeg bliver nødt til at være den forandring, som jeg ønsker at se i verden. Hvis du nu lige pludselig mister lysten til det her, du finder en kæreste, eller der sker et eller andet i dit liv, som gør, at du ikke støtter her. Hvad sker der så? Så synes jeg bare, skide være med Ami, ikke? Altså, det her handler meget om udholdenhed, ikke også? Altså, det er klart. Man kan jo ikke bare... Ami er ikke bare til jul. Der kan jo ske alt muligt for dig også. Du kan blive syg, eller hvad ved jeg. Og så står hun dernede og forventer, at der sker, at hun får noget hjælp, ikke?
Det er jo nogle af de ting, der kan ske. Jamen selvfølgelig, jeg er fuldt forberedt på, at jeg kan dø, hvornår det skal være, og det er Ami for så vidt også. Ami er jo ikke afhængig af mig. Indtil videre, så holder vi nogle fester. Hun får nogle penge, og så ansætter hun nogle arbejdere, og så bygger de et hus til hende og hendes børn. Det hus, det er snart bygget færdigt. Efter det, så er det klart, så er hun ikke afhængig af nogen penge, fordi hun har et hus, altså hun har et arbejde, og hun forsørger sig selv. Vi skaber bare nogle bedre leveforhold. Så fik vi en musikalsk afslutning på dagens tema. De medvirkende var Louise Torbensen, der fortalte om projektet, sit personlige projekt, Girlfriend to Girlfriend. Temaet her var lavet af Michael Christoffersen.